nødt til at finde en brocade comedy et sted, og så identificere, hvad for en cue den skal sidde i. Vi er i gang med at sætte det store fyrværkerishow op på taget af stadion. De her rør, de har hvert et skud i sig, og det kan være alle mulige forskellige effekter. Og hver rør bliver så forbundet elektrisk til systemet. Og der er mange effekter. Det er mange ledninger, der skal forbindes til det her. Vi sætter 480 enkeltskud op på taget, som bliver skudt i sekvenser. Og så har vi en stor opsætning af mange forskellige fyrværkerieffekter. Cirka 100 meter på græsplænen bag stadion. Det her det er en af de største shows, som vi har lavet. Vi arbejder på højtryk, men vi skal nok nå det. Vi er netop i gang med den store forberedelse til 50'ers tifon. Selve forberedelsen til tifon har været i gang i cirka et års tid, hvor vi har været i gang med at designe, hvad der skulle forestille, men selve produktionen har vi været i gang cirka et halvt års tid. Selve tifon er den største, der nogensinde er set i Danmark. Den bliver cirka dobbelt så dyr som noget, det vi overhovedet har lavet indtil nu. For at sammenligne lidt, så den store tifon med FCK sidste år i december kostede cirka 150.000, hvor den her løber op imod 300.000. Noget af det største arbejde har næsten været at skulle lave det store research i forhold til at finde billeder af de gamle spillere. Mange af de gamle spillere er der ikke rigtige billeder af, da man ikke gik så meget op i billeder på det tidspunkt. Så der har vi været hjemme ved spillerne og spørge om billeder fra deres private arkiv, og så lave vores research den vej igennem. Spillet i pokalkampen mod Skovbakken. Spillet vi en speciel trøje fremstillet til lejligheden her. Det er så også den, vi skal spille med i dag. Jeg er holdleder, og min daglige opgave det er sådan, kan man sige, spillernes hverdag, så for at deres tøj er på plads, vasket ikke, fra den daglige træning, ikke, klar til næste dag. Så for at få pakket til kampe og så videre og gjort klar her, som vi nu gør i dag. For alt i verden, ingen stress, så vær godt forberedt og vær forberedt. Vær klar i god tid med det, som skal være færdigt. Så har vi sådan lidt specielt her med målmandstrøjen, har vi fået lavet sådan et Dino Soft look. Så også fremstillet til lejligheden her, så sådan blev lidt retroagtigt. Min funktion i dag er at lukke stadion op. Sørge for, at der er flag på flagstængerne. Sørge for, at alt teknik virker. Der er lavet de afspærringer, der skal laves. Der er plads til tv-vogne og deres udstyr. Og må vi ellers smide lidt varme på i dag. Jeg tænder for varme i boderne, så det personale, der kommer på senere, ikke skal stå og fryse. Der er nogle enkelte porte, vi har vridere på. Der plejer altid lige at tjekke, at de også er låst. Der kommer til at ske en masse. Der har vi en meget snorlig plan i dag for, hvornår det skal ske. Så Det tror vi på. Det kommer til at holde. Skal du give fyrværkeriministeren besked? Eller ved han, når stadionlys bliver dæmpet, så skal han starte? Jeg går ud fra, at den, der styrer det fyrværkeri, også befinder sig i spillet. Så. Er cue til det lys, det selv er slutfløjet? Ja, når slutfløjet er der, så begynder vi at lukke ned. Det lyder fuldstændig som regn på taget, det. Ja, det der tifo-materiale, det støjer på en måde, som man tror, det regner. Jeg priser mig lykkelig for, at det ikke er mig, der skal rydde op bag. Knækket vejre. Sten, heroppe på den her handicap-lift, der har liften har sluppet vejren. Så vi skal have et ombrako-sæt herop og prøve at få den på, så den fanger igen, ellers skal den ikke køre. Nu kommer der en
en mand med noget værktøj og får fikset den, så vi er klar til en kamp. I dag så står jeg for at lave facadebelysning på Brøndby Stadion. Så prøver jeg ligesom at vinkle lamperne ud af, fordi altså man kan se søjlerne her, så de går ligesom ud af, så vi skal ikke bare sådan lyse lige op, fordi så forsvinder lyset ind i søjlen. Jeg er lysdesigner, og jeg arbejder rigtig meget med arkitektur. Fodboldklubben Brøndby skulle gerne skabe det her fort her, det her umentagelige fort. På den måde så håber jeg, at lyset kan være med til ligesom at skabe en stemning, som man ser på andre store internationale stadioner. Jeg håber, at lyset kan gøre, at man, som når man kommer og ser Brøndby Stadion, så skulle det gerne være det her lys i mørket. Jeg er sikkerhedschef i Brøndby, og mit job er at sikre selvfølgelig ro og orden på tribunerne, og alt bliver afviklet i rigtig god orden. Der kommer til at ske rigtig mange ting i dag. Klokken 14.15 åbner Michael Laudrup Loungen, 14.30 åbner Vilfort, og klokken 15 åbner hele stadion. Så kommer der en fyrværker. De har været oppe på taget fra i går aftes at slippe alt deres fyrværkeri op. Hvis I ser nogen deroppe, så er det 100% sikkerhed fyrværkerne. Ja. Så har vi statsministerbesøg. Lige så snart bilen kommer, den kommer cirka omkring 4:15. Og selvfølgelig, vi holder os i baggrunden, hvis PET siger, at vi skal stå et eller andet specielt sted, når hun kommer ud eller et eller andet, så retter vi os bare fuldstændig, så vil det sige. Det er altid lidt specielt, når vi får besøg af så prominent en gæst, som statsminister, må man sige, hun er. Lidt særligt sikkerhedsapparat, det skal sættes i gang, både fordi PET er involveret, og fordi vi også gerne vil have, at hun skal få en god oplevelse ud af det. Lige så snart vi er ved at nærme os kampslut, hvor vi forhåbentlig er foran. Det vil jeg gerne have, at vi mander lidt ekstra op ved banehegnet, så vi er sikre på, at der ikke er nogen, der får tanker om at gå ind og deltage inde på banen. Ha' en rigtig god kamp! I forhold til Tivolis fyrværkeri, så er det her langt større, fordi det er fordelt over taget på et helt stadion. Plus vi har et stort område bag stadion, hvor vi også skyder fra. Og inde i Tivoli, der har man ikke så meget plads, som vi har her. Vi er 5 mand, der arbejder på det. Vi arbejder også hele dagen i går på det. Så det kommer til at tage 2 dage sammenlagt at stille op. Der er et vist forventningspres på, at det skal være at det skal blive et specielt flot show. Det er der ingen tvivl om. Glas vin eller en øl. Ja. Får jeg lidt at drikke derovre, og så åbner vi op her om lidt op til, og der ligger jeres billetter og pladser. Herovre i Michael Laudrup Loungen, der inviterer vi alle vores VIP-gæster. Det er vores største sponsorer og deres gæster. I dag, bare lige for at gennemgå planen, I har fået en gæsteliste. Min funktion i dag er at få sørge for, at alt herovre i loungen, det kører. Både her i Michael Laudrup Loungen og i Vilfort Loungen. Så jeg skal sikre, at alt mad bliver serveret, at de får noget at spise, at de ikke mangler noget, når de er her. At alle kommer til deres bord og deres pladser, at de bliver tjekket ind det rigtige sted.
Klokken 16:00 ankommer statsministeren. Der kommer to vagter fra PET. Der kommer to af vores egne vagter med dem. Og jeg kommer herned og henter hende. Mit job i dag, det er, at jeg skal gå rundt og sørge for, at sponsoren har det godt selvfølgelig, men så har vi også en del med vores legender, prominente folk, der er her i dag, der skal til interview over på den anden side af banen, så vi har lidt flere opgaver i dag, end vi har normalt. Aarhusen, frisk! Ja, sådan da. Nej. Skal vi lige over? Ja. Der er ikke noget, man skulle føre os derover? Nej, jeg skal bare hen til døren. Det er det, jeg kan magte. Ja. Legenderne, det er Lars Olsen, det er Jens Risager. Der kommer, jeg tror, det er en 10-12 spillere fra tidligere år, som vi så skal have sendt over til interview. Og så ryger du over, Lars, sådan fire. Okay, det er ikke samtidig. Nej. Nej, okay. Jamen, du styrer det bare. Ja, jeg kommer ned og henter. I forbindelse med jubilæet, der er tidligere spillere blevet inviteret til at overvære kampen og selvfølgelig at få lidt at spise. Og samtidig så er det jo dejligt at kunne tale med nogle af dem, man igennem tiderne har spillet sammen med. Så jeg forventer, det bliver en hyggelig dag, og så selvfølgelig krydret med en Brøndby-sejr lige her om lidt, når de går i gang med at spille. Du skal over og invitere Jusen. Ja, det kan jeg forstå. Igen. 16:30, ikke? Ja. Okay. Kom over og hente. Ja, okay. Jeg har lidt stress på, synes jeg, men det går, det går. Og der er ikke fyldt op endnu, så der bliver mere knald på. Hold op! Silkeborg, vi kæmper jo med det yderste af neglene. Har været rigtig, rigtig tæt på mange gange. Og det vil selvfølgelig have sagt til vores spillere, at det er uanset hvad. Hun har 6 mand med, ikke? Jo, 6 i alt. Ja, 6 i alt, ja. Ja. Og der er klæder til, at I kan komme hjem derop. Vi har nogle arrangementer op, så jeg har rykket programmet en lille smule. Jeg kunne fra jer lige for at vide eksakt, hvornår hun lander. Op og få noget mad med jer alle sammen, ikke? Hvordan ser du ligesom frem til hele den her oplevelse, der venter dig i det? Jeg elsker at se fodbold, og det er en meget speciel oplevelse at være på stadion, og jeg glæder mig rigtig meget til den her kamp, for jeg kan mærke på publikum, at de har glædet sig. Fans, der er jeg virkelig sat op til den her kamp. Jeg er herude sammen med min bror og hans niece, som er hardcore Brøndby-fan, og de har simpelthen nærmest ikke sovet i nat, fordi de glæder sig så meget. Skal du ikke også ind og have en Brøndby-trøje på? Det burde jeg jo nok. Jeg har ikke rigtig fundet frem til en endnu. Den sidste time har vi haft alt disponibelt mandskab på vores indgang. Har åbnet 2 ekstra indgange for at kunne imødekomme det pres, der kom på vores indgangsparti. Nu sådan få fat i en spand, tage billetter til en spand, og så skal dem ind bagefter, når vi er i gang. Det var den. Hej. 10 minutter. Og så har vi fået kampen udsat i 10 minutter. Gør venligst noget. Venligst noget ude i køerne med at fortælle folk, at kampen er udsat i 10 minutter. Vi fik en 10 minutters udsættelse på gang. Det viste sig så, at vi nåede at få alle folk ind lige til tiden via et rimelig hårdt arbejde på kontrollørens side. Så det er vi glade for. Så nu er vi klar til en forhåbentlig rigtig god kamp.
Så er spillerne. Jeg skal deltage i præsentationen af dagens kampbold i anledning af fødselsdagen her, hvor man ligesom vil forbinde lidt fortid og nutid med tidligere og nuværende bestyrelsesformand. Det er klart, at vi skulle gerne vinde fodboldkampen. Det er i bund og grund det, der det mest handler om, men der er i hvert fald dækket op til fest rundt på tilskuerpladserne, som man kan se. Skulle ind med et kryds eller to, så kan man i hvert fald ikke sige noget til rammerne. De er helt fantastiske. En forrygende tifo, der er blevet rullet ud med et holdbillede af de allerstørste Brøndby-spillere gennem tiderne. Rigtig er galt med lyset. Vi er Brøndby! Vi er Brøndby!
Claus Nørgaard, hvordan tager gutterne det nede i omklædningsrummet, at de endnu en gang må sidde og vente på at komme i gang med en halvleg? Ja, de vil selvfølgelig gerne ud og spille, og de prøver primært på at holde sig varme og holde sig i gang. Men vi kan ikke gøre så meget ved det, så vi må væbne os lidt med tålmodighed. Ja, vi må jo nødt til at tage det med et gram smil og så sige, at det er nok ikke noget, Brøndby har gjort med vilje. Så vi tager det stille og roligt, og så håber vi snart kommer i gang med at spille igen. Kampsdommer Peter Kærsgaard Andersen har lige haft de to træner i samråd for at aftale, hvad der ligesom skal foregå. Og der sagde man, at man ville afvente 15-20 minutter for at se, om lyset kom tilbage. Og det kan jeg så se det så småt gør nu her bag ved mig. Der kommer lyset. I dag det hele, der skulle... I dag skete der noget, som ikke burde kunne ske, og som jeg aldrig har prøvet før i de 6 år, jeg har været her. Og for første gang i min tid på det her sted, havde jeg i dag taget en elektriker på vagt. Bare for en sikkerheds skyld, fordi vi havde så meget andet lys i gang rundt omkring. Og efter vi havde fejlsøgt, hvad vi kunne, så fik elektrikeren heldigvis en tanke, og det var lige præcis det, der var problemet. Det var noget styring til lyset på taget, der manglede strøm. Det var den der bagved. Men problemet kunne også have ligget op på taget, og så havde vi ikke haft tid til at fejlsøge i dag. Så havde vi været nødt til at aflyse kampen, og det ville have været, næsten været til at græde over. Statsministeren, så det skal hun næsten have lov, og familien lov at opleve, hvordan vi fejrer en sejr. Op på bænkene, gutter, kom! First of all, congratulations for the victory. I'm proud of you guys. There was a lot of pressure because we could only not succeed almost today, but you won on a very, very difficult pitch and struggle. So that's fantastic. Now we have, I think, the best home pitch statistic for 5 years, something like that. So fantastic. Det er første gang, jeg er på Brøndby Stadion. Men hold kæft, hvor var det en fed dag. Vi kom kun 10 minutter for sent i gang. Efter pausen, der gik der så også lige 20 minutter ekstra. Og så skulle vi jo have vundet med 4-0.
med alle de chancer, der var. Men en dårlig bane var der, og meget dårligt vejr også i dag. Men for fanden, hvor var det godt, at I tog sejren hjem. Tusind tak for en dejlig oplevelse, ikke bare i dag, men jeg tror, jeg taler for alle os fra Vestegnen, når jeg siger igennem 50 år. Tusind tak for mange, mange dejlige oplevelser. Det understreger sig også, at det publikum, I har. Jeg har mine to dejlige niæser med, der står her op med hænderne, Nanna og Maja. De har ikke sovet nat, fordi de skulle til Brøndby-kamp. Tusind tak for mange, mange gode oplevelser, og en af dem også i dag. Tak skal I have. Hey.